Jeg venter på ham. Jeg kender hans type og måden han tænker på. Jeg ved ikke om han er manden, men jeg er opsat på at få fat i ham. Og når jeg gør det... Det hele startede en onsdag eller en lørdag. Noget i den stil. Mit hoved føltes som om det var dobbelt så stort som det plejede. Det havde været en hård nat, der havde efterfulgt en hård uge. Og så kom hun og bankede på min dør. Hvorfor kan folk ikke lade mig være? Undskyld, er de detektiv Henneberg? Ja, kom nu til sagen. Jeg tror, jeg bliver forfulgt. Du tror, du bliver forfulgt? Men jeg har brug for deres hjælp. Ved du hvad, kom tilbage, når det er et problem. Jeg tager altså ikke sager op, før de er aktuelle. Vil det så sige, at du ikke vil hjælpe mig? Har du flere ting, du vil sige, før du går? Jeg vidste ikke, hvad hun havde regnet med, men opgaven virkede bare ikke vigtig på det tidspunkt. Alligevel var der noget, der sagde mig, at jeg var nødt til at hjælpe hende. Skraldemændene gav mig et tip. De havde fundet et lig nede i gården. Det havde dog ikke stoppet dem fra at tage toppen af affaldscontainerne, nu de var i gang. Hvilken syg verden. I det mindste havde en god smag. Whiskyflasken er et godt spor. Jeg tror, jeg har haft med ham her at gøre før. En kold satan. Så skulle jeg bare vente til det bliver aften. Det er så historien. Nu vil det vise sig, om jeg har ret. Jeg er ikke i tvivl om, at det er ham. Måden han går på, hans usle holdning og stanken af sprut og smøger. Jo, det er ham. Så er det nu. Hey! Jeg ved, jeg vil fange ham en dag, men lige nu er det bedst at vente. En dag ender,
og en ny begynder. Og der er intet at gøre ved det.